Ståle Solbakken, I taber 14-0 I dag. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Det kan ske, for det er et fodbold. Det var en kamp, der virkelig slog gnister fra første sekund, men det var som om I træk jer lidt. Hvorfor? Nå skal du tænke dig godt om at holde din kæft, før du siger noget. Det virkede som om det andet hold virkede lidt mere tændt end jer. Hvordan kan det? Nej, det stemmer overhovedet ikke. Jeg står I taber 14-0. Betyder det, at du trækker stikket nu? Nå, piss off. Der ingen grund til at blive støvstålet.